Mine damer og herrer, så er det sket. Vi har snakket om det så lang tid, og nu er det endelig sket. Og faktisk er det slut. Men ikke for jer, ikke kun for jer, os. Nej. I dag, der er det nemlig sidste dag, vi har på Cypern. Og nu tænker du, for helvede, hvad fanden er det så, vi skal i gang med at se? Hvad der sker? Hvad fanden foregår der? Det her, det er bare en intro til del 1. Jeg synes, vi står meget mærkeligt. Sådan, normalt står vi ikke sådan her. Sådan, det er lidt... lidt mærkeligt. Du skaller os. Ja. Der er sket mange fucked up ting med Camillas hud også. Der er bare sket mange fucked up ting hernede. Ja. Det her det er som sagt del 1. Vi har valgt at dele de her dage op i to videoer. Den første det er den, du kommer til at se nu. Vi har været udsat for alt fra solstik til paddleboard til dejlige lækre kællinger. Men nu synes jeg bare, at vi skal lukke bøtteren, og så skal vi smutte en lille uge tilbage i tiden til da vi ankom til vores det vi troede var vores hotelværelse. Som ikke var. Ja. Og så lige tak, fordi I ser med på den her video. Og for helvede, husk nu at subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Der er stadig så mange procenter, som ser videoer, som ikke subscriber. Jeg forstår det ikke. Så vores mål, det er 30.000. Det kan vi godt. 30.000. Tilbage i tiden til dengang, vi mødte vores hotelværelse, som ikke var vores hotel. Ja, det var lidt noget. Ja, det var fucking noget. Honey, I'm so high, lost my way. Er vi klar? Ja, let's check it out. Altså, jeg forventer nada. Oh, er det en lille udsigt, jeg kan se derovre? Okay. Wow, hvor sker der? Hey. Badekamus. Nej, hvor fedt. Vi har også en pool. Det er måske lidt federe. Ja, måske. Prøv lige at køre en lang historie kort. Vi skulle op klokken 2:30 i nat. Vi besluttede os for at gå i seng klokken 10. Du har ikke sovet. Vi skulle sove fra 22 til klokken 2:30, så vi har så slet ikke sovet. Det der sker, det er, at jeg har været vågen i lidt over 28 timer lige nu. Og det er ikke sket siden den dag, jeg blev student. Jeg fatter ikke så skide meget lige nu. Det eneste, jeg kan tænke på, det er, at jeg skal ligge i en kold seng. Og nu prøver jeg lige at bride de sidste kræfter ud af min alt for overbrugte hjerne. Men ja, vi er simpelthen ankommet til Cypern, og her skal vi tilbringe de næste 7 dage. Vi skal prøve de næste 7 dage at lave en fucking fed vlog til jer derude. En ting, der er helt sikkert, det er, at jeg bliver simpelthen nødt til lige at ligge med den her seng og lige lukke øjnene. Ja, prøv at vi cut op her. Hvad siger du? Var det dig? Er det dig, skat? Nej. Hej. What's your last name? My last name. I forgot to tell you that. It's important for me. Okay, it's good. Unfortunately, we have made a mistake. I'm really sorry. It's my mistake. Okay, så vi har simpelthen lige fået et forkert værelse, så vi går lige ind til et andet værelse. What the fuck? Det er kraftedeme mærkeligt, det her. Vi har simpelthen fået den forkerte nøgle, så det er slet ikke vores værelse, det vi gik ind på. Det er lidt nøjeren. Det er jo ikke en rigtig ferie, hvis ikke der går et eller andet galt. Prøv her, jeg magter ikke det her. Jeg er pisse træt. Jeg er bare gerne ind og ligge nu. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Hold kæft, hvor er der vidt her. Ej, der er røvhvidt her. Altså, jeg har aldrig været et videre sted end det her. Jo, på mit værelse, når der er vinterhi, så er det også rimelig hvidt. Men det her, det er sindssygt. Jeg kan ikke. Det kan ikke passe, skat. Det kan ikke passe. Trapper. Jamen, jeg har brækket foden for helvede. No. Hvad er det for noget fucking kolort? Hold nu lige kæft. Åh, det var godt. Okay, det kan noget, det her. Hold kæft, det er stort, hva'? Ja, okay. Ey, der er vand derover. Yeah. Okay, jeg har udsigt. Ja. Jeg håber ikke, den splitter, når vi... Nej, det er kraftedeme mærkeligt, det her. I hørte måske lige nævne noget med, at min fod er brækket. Den er ikke brækket. Nej, den er ikke brækket, men min fod ser sådan her ud. Det gør den simpelthen af den grund, at jeg for nogle dage siden brød om til en fodboldkamp. Jeg skulle selvfølgelig have lidt medlidenhed på Instagram, så jeg lagde det her billede op. Forventede, at folk ville skrive, om hvor synd. Og det gjorde I, og der var rigtig mange piger, der også skrev. Var der? Min ankel var fucking klam og stor, og så tog jeg så til lægen dagen efter og fik at vide, at den bare var forstuet. Det er så fucking nederen at få at vide, at den er forstuet. Kan I ikke sige, at den er brækket, eller der er noget ledbånd, der er reddet over eller andet? Der var i hvert fald noget helt galt, det er helt sikkert. Nu er vi fucking ankommet til vores hotelværelse, som forhåbentlig er det rigtige. Vi ved ikke, om de banker på døren lige om lidt. Og jeg sad og skulle lige til at skide. Altså, du var klar, hvor nøjeren det er. Hun står og banker på, mens jeg sidder og trykker. I kan lige se, hvad det er, jeg snakker om. Den har da haft det bedre, og det vil jeg da ikke lægge skjul på. Det skal nok gå, ikke? Som, eller det skal jo nok ikke gå, for jeg kan ikke gå. Eller jeg kan godt gå. I ved, hvad jeg mener. Hvad laver du? Sidder du og arbejder for farmand? Ja, det gør jeg faktisk. Du kan godt finde ud af at redigere i Sony Vegas Pro, men du kan ikke finde ud af at redigere i et lille lorteprogram som CapCut på telefonen. Jeg gider ikke. Du skal bare arbejde for føden. Du lukker bare. Vi fik altså lige vores lur her. Jeg fik min lur. Hold kæft, det var dejligt, mand. Det var lige 2 timer, og Ole Lukøj, han lige bankede på og spurgte, om han måtte overtage hjernen. Det måtte han.
skat. Jeg tror, den har rabies. Hvorfor tror du det? Altså, maden er virkelig god. Er du enig? Jo. Vi har bestilt all inclusive mad i pakken, fordi det skal der være sådan et sted her. Vi har lige fået noget mad i skruten, det var lækker. Ja. Nu, der skal vi lige ind til byen, lige se, hvad fanden der egentlig er. Efter det tænker vi, at vi går tilbage til hotellet og får lidt at drikke, og måske bliver lidt tipsy. Ja, korrekt. Godt sagt, skal. Ja, det er planen. Ja, prøv at se den her udsigt. Hold kæft, mand. Jeg burde sagsøge dem for copyright. Jeg har ikke bedt dem om at bruge mit billede. Det tror jeg ikke er rigtigt. Det er kraftedme mig, det her. Skal jeg købe sådan en med hjem til min mor? En krystal? Ja! Eller med hjem til os, for eksempel. Har vi ikke mange krystaller i forvejen? Ej, se. Der er elefanter. Ej, skat, jeg skal have en elefant med hjem herfra. Ej, den ligner Moni. Skat, du kan ikke bare tage et hvilket som helst dyr og så sige, det ligner vores kat derhjemme. Det gør det altså ikke. Nej, skal jeg dejle for mig? Åh ja, sådan en kunne vi godt købe, måske. Og det er faktisk en ret god idé. Skal jeg? Ja, jeg hørte det godt. Det var rigtigt. Lad nu være med at være mærkelig. Hvem fanden har lagt sådan en motherfucker på gulvet? Ej. Nej, jeg fik et chok. Godnat. Vi ses i morgen. Nå, så blev det en ny dag. Det var egentlig planen, vi skulle op klokken 8, ikke? Og hvad jo, var det så? Du vågnede ikke af min alarm, og jeg vågnede klokken 6 i morges, og var vågnet indtil klokken 7, så jeg var røvtræt, da den ringede klokken 8. Vi har vågnet klokken 9, det er ikke så godt, fordi sådan nogle steder her skal du vågne tidligt, hvis du vil have en plads ved solen. Men vi er kloge, vi har været nede og lægge vores håndklæde. Vi er sådan nogle typer, er vi. Ja, nu skal vi ned og have noget morgenmad. Endnu en gang, så sparker den her morgenmad altså bare røv. Du ved godt, der var sådan en rød kniv lige derovre. Okay. Jeg synes, det andet var sjovere. Nå, nu skal vi ned og ligge ved poolen, og jeg har købt faktisk et GoPro for nogle dage siden, så jeg tænker sgu lige, vi afprøver det. Jeg har 100% ikke indstillet det rigtigt, så det kan godt være, at kvaliteten om lidt er sådan lidt halv sløj. Skal du holde til det, skat? Det kan godt være, at det kun er 25 grader, men fuck, det er varmt. Jeg ligner bare en, der har været spion i en mailfabrik. Kæft, hvor er jeg dog hvid, mand. Øj. Dit lille fucking møgeunge, mand. Nej, det kan jeg ikke. Under vand. Det går under. Nej. Åh, det er koldt, mand. Oh. Hundesvømning. Ej, jeg ved bare, der går ikke så lang tid, så jeg er knaldrød på min fucking skulder. Thank you. Welcome. God. Den er god bitter. Den er fucking god. Ja. Mm. Prøv lige at overveje, hvor fucking lyseblåt vandet er. Det er svært, når man kun har én hånd. Hvis du skal ikke bære mig ned, skat. Jeg har kun én hånd. Lad være. Skal vi lige tage et kig under vandet? Det er så nøjere. Hvis der kommer en hajer æder mig lige om lidt. Jeg er 100% sikker på, at der er hajer, skat. Fisk? Okay, jeg skal ind. Så er vi sgu lige ude og gå en lille tur igen. Skal vi fortælle, hvad der er sket med dig, skat? Må vi lige se dine knæ, faktisk? Ej, dit fod. Ej, det brænder. Ej, for helvede. Og hvad lærer man så af det? Jeg havde jo solcreme på. Jeg kan jo ikke lære noget af det. Altså, jeg synes, det er det fedeste, fordi du var så meget efter mig, inden vi skulle herned. Se, nu køber vi lige noget aftersun til dig, når du bliver rød. Hvem er det, der er blevet rød? Det er fordi, jeg plejer seriøst normalt ikke at kunne få sol. Nej, det altså... fik du så. Ej, det lyder sygt, det her. Ej, skat, der er en slange, der kommer og ejer napper mig lige om lidt i dealeren. Ejer napper mig. Det er fordi, vi ejer napper. Eller tæt på. Hvad fanden der stod i, sgu da? Hold kæft, hvor opstillet, mand. Hej. Hej, hej. Det var en aftale om at komme her og onanere ud over hele befolkningen. De forstår ikke, hvad vi siger. Det er meget sjovt. Det er sådan lidt akavet, man møder en dansker til gengæld. Kæft, hvor hun dog grim og fed hende derovre, mand. Hvad siger du? Fuck. Du
kunne ikke finde mig. Du skal ikke gå væk fra mig. Det er altid sjovt at komme ind til nogle steder her, synes jeg, for der er altid sådan nogle spændende ting. Men de har ikke Prime, men det har Danmark jo lige om lidt. Kommer det til at koste en 20'er? Man kommer 100% ikke til at kunne få fat i dem nogle steder. Sjov nu, Mifi. Skal vi se, hvad de laver? De er i hvert fald ikke ude i stuen. Nu kan vi altså holde øje med kattene helt fra Kypern, så det er Camilla glad for, at vi kan. Vi har lige bestilt noget bubble tea, fordi der er ingen af os, der har smagt det før. Du kan ikke stå og sige, at det smager grimt, når hun er lige bag os. Det er dagens høst, kan vi se. Ej, nu er vi lige gode mennesker. Der er nogen, der har mistet deres Marshall-højtaler. Så den går vi lige op og afleverer i receptionen. Det er gode mennesker. Gode mennesker. We are back home, and now we just want to chill on the altan. We will rest a bit. My feet starts burning as well. Jeg tror ikke, du skal brokke dig. I don't know if you can see it on the camera, but my feet is about to get... Can you maybe see mine? Det kan man ikke. Nu er vi simpelthen i gang med at gøre os klar, fordi vi skal ned og have noget at spise. Skal det så dårligt til det her? Jeg lægger makeup. Hvis I ikke hørte Tobias sige det før, så er jeg på røvhammerne fucking solbrændt. Så her får jeg lige en lille make-up-rutine for mig. Det jeg startede med, det var at lægge sådan en BB-cream for ligesom at udjævne mit ansigt lidt, så jeg kan så få en rød i min skærm. Så puttede jeg noget bronzer på, og det er bare sådan noget fra Shein, samt en blush fra Shein. Very nice. Hvad er det? Det er min fint. Nå, min chef. Åh, lidt skørt. Ej, skulle man tage noget lip liner på egentlig? Ja, så grim med lip liner. Ej, det er faktisk meget sjovt at lave sådan en makeup routine. Så kan alle de piger og drenge, der er interesseret i makeup, også lige få lidt content for mig, ikke? Ej, hvor er jeg dårlig til det her. Men det er også fordi, jeg sveder. Kan man se det? Ej, man kan godt se. Ej. Se, hvor stor læber jeg har fået. Ej, skat. Det der, det er ulækkert. Jeg kommer ikke til at muster nu. Ej. Åh, fuck, jeg har fået stor læber. Right on my cheekbones. Put it a little bit higher up here, so it will lift my face a little bit. Leave me alone, bitch. Hvorfor har du 8 minutter? Det skal være en hel blok på det kamera. Så bukker jeg lige mine øjenlæber. Lad være med at prikke en fingernumsen på mig. Så det her, det er min make-up. Jeg tænker lige, at vi vender tilbage, når det er, at vi har fået noget andet tøj på. Og jeg har fået sat mit hår, og Tobias ikke ligner en legoman. Hej hej. Så, skat. Hvad tager du på? En gennemsigtig trøje, hvor man kan se dine nipples. Mm. Så et par hvide bukser. Yeah. Jeg har den her kjole på fra Zara, og så fordi jeg har forbrændt mine fødder, bliver jeg nødt til at have sådan et par grimme sko her på. Nu hopper vi den der. See you down there. Jeg giver med, at I står med i dag. Jamen, det er for sindssygt. Der er taco, der er burger, der er pizza, der er rejer. Det er nøjeren så godt, altså maden er her. Det er sindssygt. Hej. Jeg troede ikke, det var muligt, men jeg har simpelthen mødt en, der kunne genkende mig fra YouTube. Hvad hedder du med? Jeg hedder Oscar. Oscar. Godt at møde dig, Oscar. Får du en nøgle? Var det hårdt at danse? Det var ikke lige vores kop te, det vi så der. Det er lidt for cringe. Vi så to, der ligner nogle guider hoppe rundt i noget junglekostyme og synge Highway to Hell. Og det blev lige lidt for meget det gode. De var meget engageret i det, og det var fedt. Vi lukker ned for i dag, og så ser vi ses i morgen, og så finder vi ud af, hvad der skal ske i morgen. Nu er det ikke, vi kommer ud og oplever nogle ting i morgen, som er lidt mere spændende end det, vi har oplevet i dag. Så godt. Godmorgen. Kom lidt sent ud af ferien i dag, det er ikke så godt. Ja, dagene begynder så småt at ligne hinanden, men vi lover, at der i hvert fald i morgen kommer til at ske et eller andet spændende. Det er faktisk det, vi skal nå at høre om nu. Vil vi rigtig, rigtig gerne ud på en af de der vandscooter. Eller et paddleboard. Ja, eller paddleboard, eller et eller andet. Og så snakker vi om, at vi skulle prøve sådan en kokosnød. Åh, der er sgu da bare patter dernede. Ah! Hvorfor stopper du op og går ind i mig? Det er du dum. Der er jo ikke nogen bare patter. Det kan jeg love dig for, der er nede ved den strand der. Ikke. Det så jeg selv i går. Åh nej, nu har hun fået en kat igen. Der var lukket for kokosnødder i dag, så vi kan komme tilbage i morgen. Hvor kæft, det er dyrt. Camilla, hun er simpelthen for godhjertet. Hun kan ikke lade være med at fodre de her fucking missekatte. Så nu bruger vi lige nogle penge på at fodre nogle katte, der i forvejen er ved at dø, fordi de har alle mulige sindssyge sygdomme. Er du glad nu? Ja. Godt skært. Er du glad nu? Ja, det varmer virkelig mit hjerte. Skat,
Tror du ikke, det er sådan her, Mr. Beast har det, når han redder 100.000 og viser mennesker? Jo. Vi er faktisk nok lidt Danmarks svar på Mr. Beast, er vi ikke det? Jo, det vil jeg også sige. I stedet for at redde mennesker, så redder vi dyr. Eller katte. Men hold kæft, hvor er der også mange katte her på Kypern. Det er helt vildt. Det er skrækkeligt at kigge på. Så har vi til én kat tilbage. Nej, den er grim. Nej, den er grim. Okay, shit. Ej, hvor er du grim. Vi har lige været nede og få et par drinks. Oh. Vi har lige været nede og se noget dans. Og det kunne godt lide. Ja, det kunne jeg fandme godt lide. Hold kæft, det var et par helt slanke, høje, dejlige kvinder fra Sydeuropa, der stod og dansede noget forskellige form for dans i meget let påklædt tøj. Det gider vi ikke snakke mere om. Nu der skal vi lige lave lidt taste test. Så vi har jo købt nogle sjove ting, der kunne være noget at handle. Ja. Woohoo! Lyset ændrede sig lige. Ja. Så vi købte de her jelly straws, som jeg synes var ret grinerende. Det er sådan nogle, jeg ser i butik til, hvor folk får dem nærmest galt i halsen. Det er sådan nogle geléer. Skal vi se. Ad. Fucking klam. Ej, skat, jeg kan ikke æde det her. Prøv at suge. Ej, ej. Det her er det klammeste, jeg nogensinde har fået ind i min mund. Hvad fuck er det? Det er ligesom sådan en slimklat. Prøv at suge en vulkan. Nej. Nå, no. Skal vi ikke sige... Vi sagde nå, hvor siger du? Altså, kan du godt stoppe det der? Nå. No. No. Så tager du den. Det her, det var alt for i dag. Jeg håber, I nåede lige at se med for i dag. Vi ses i morgen. Så blev det torsdag. Ja. I dag er det overskyet, det vil sige, at vi vælger ikke at ligge ved poolen i dag. Og det giver meget god mening i takt med, at vi ligesom havde planer om at skulle ud og lave noget aktivt. Hvad skal vi lave? På paddleboard. Planen er, at vi lige får spist nu, og så skal vi ud på paddleboard senere. Simpelthen for god mod de dyr der, at der foregår herovre. Har du styr på det? Nå, det er godt. Det er sgu da meget sjovt. Ej, vi er jo et naturtalent inden for det her, hva'? Ej, hvor du god, skat. Altså, der er jo ikke nogen af os, der har prøvet det her før, så det er sådan lidt nøjere. Men jeg tænker da også, at jeg skal prøve at stå her. Er jeg bare lige en strandløv, eller hvad? Wow! Okay, sådan en motherfucker skal vi altså køre på i morgen. Hvor er du på vej hen? Skat! Kom tilbage! Skat! Lad nu være! Altså, i forhold til, at der ikke er nogen af os, der har prøvet det før, så synes jeg faktisk, vi er ret gode. Men fuck, det er også sjovt. Lad mig ikke sige, det er grineren, det er bare fucking vibe. Prøv lige at overveje, hvor vi er henne. Sådan in the middle of nowhere. Okay, så er Camilla så helt derovre. Jeg tror lige, jeg hopper over til hende faktisk, når jeg tænker over det. Hun kan ikke svømme jo, det er faktisk lidt nøjere. Og jeg er hugt på lige nu, hvad sker der, mand? Fucking OL. Er der galt, der er smæk på, mand? Prøv lige at skat. Lad os se, hvor hurtigt jeg er. Så jeg er alligevel den bedste til det, hva'? Jeg synes faktisk, du var overraskende god. Altså, jeg har seriøst ikke regnet med, at du ville kunne komme op og stå på den. Jeg har fået god balance. Så er vi done med det. Jeg vil sige, meget tid gik med at have stress på over, at man vælter ned i vandet, men det lykkedes ikke. Haha, så kan I fucking lære det. Skal vi have en kokosnød? Ja, det synes jeg. Do we have a coconut? Mener du seriøst, at du synes, det der det er lækkert? Jeg synes, det er meget lækkert. Jamen, så får du den for dig selv, du. Vi vil sige tak, fordi I så med i del 1 af vores ferieblog. Som sagt, det her det blev del 1, og i næste uge kan I se del 2, hvor vi skal ud og prøve en masse spændende ting. Blandt andet den her jetski, som jeg glæder mig
fucking meget til. Ja. Fuck, jeg tror, det bliver vildt. GoPro-clips og puh, er helt muligt vidt. Her fik I lige en bid af kagen, og så må I sgu vente med at få resten til bliver næste søndag. Så hvis du ikke har gjort det nu, så hop lige ned og tryk subscribe. Og do it. Slå klokken til, så du ikke går glip af den næste ferievlog igen. Tak fordi I så med. Det betyder rigtig meget for os, at vi kan tage ud og lave feriekontent. Jeg tænker, det er et meget godt tidspunkt, hvor jeg får slut vloggen på nu. Fordi nu har vi været her cirka halvdelen af tiden, og de næste 4 dage bliver det så. Der tænker jeg bare, at vi skal ud og opleve resten af byen, og måske ind til Ayia Napa og kigge lidt rundt der. Så det bliver sjovt. Så tak fordi I har set med. Vi ses næste søndag. Hey. Skål.